Jeg tror lige, skal få strammet den op. Det ser sgu lidt loose ud. Velkommen til Hej med Matematik TV. Vi er tilbage efter halvandet år. Halvandet år? Ja, det er sgu fedt. Og der er sket meget? Ja, det er der. Det er der, vi har lavet en ny single. Har livet i plastik. Og den er blevet god. Den er blevet rigtig god. Og ja, det er sgu meget fedt. Du er lige kommet tilbage fra ferie. Yes! Og var den god? Ja, det kan du fandme tro, den var. Hvad med dig? Jo, altså... Du ser sgu lidt træt ud. Nej, jeg synes, den ellers er meget... Nej, ja. Det er lidt, som man tager det. Ja, altså, der er okay, der er måske... Jeg synes, der har været lidt meget arbejde. Altså, det har været lidt hårdt arbejde med slutprocessen her op til, ja. Op til singlen. Og det er okay. Så det har været hårdt? Ja, det synes jeg. Der har været... Altså, jamen, sangen er jo skrevet. Altså, vi har jo lavet sangen af i kassen. Hvad mener du? Altså... ja, så kommer der lige mix, du ved, ikke? Så skal vi have master, og jeg har lavet cover til singlen. Og, altså, og så har der været mange koordination ting, synes jeg. Undskyld, men det er bare, det er sjovt, men det er som om, at dit tidsbillede er helt forkert. Helt forkert. Hvis man hele tiden sidder og siger, at det tager lang tid, og det er svært og det der, jamen, så er det klart, så får man ikke lavet en skid. Det er lige meget hvad, så er det negativitet. Du ved ikke, hvornår og hvor meget, og så skal man, når man ringer til dig, det er utroligt så hårdt, alting virker for dig. Hvoraf for mig, jamen så er det bare, ja, hallo, hvad er der? Jamen så gør vi det. Det der er bare meget sjovt, og forskellen på os to. Men du er også ung, selvfølgelig. Du er 26, du kommer fra den der generation, som ikke kan finde ud af en skid. Hvor jeg er lige det ældre, og vi sidder ligesom... Du kan prøve at se ind på Christiansborg, hvor mange der sidder derinde, der er 26 år gammel, der er ikke særlig mange. Nej.